Uanset om du er sæsonfastlægger eller om du er helårsfastlægger, så er det vigtigt at have nogle gode møbler i sit fortelt. Men nu er det sådan, at Isabella til sæson 21 faktisk er kommet med nogle møbler, som er specielt designet til fastlægger, uanset om du er sæsonfastlægger eller helårsfastlægger. Og det er lige, hvad jeg står ved her. Hvis vi starter med det lille skuffedej, jeg har stående her ved siden af, så er der 4 skuffer her. Og det er altså med plastmateriale, og tro mig, plastmateriale, det kan godt tåle at stå i et fortelt hele året rundt. Det er bare en fugtig klud, hvis der skulle komme noget på det, så er det tørret af. Og der er rigtig god plads i de her skuffer, som vi kan se. Udover at der er rigtig god plads i skufferne, så er der nogle andre praktiske ting ved det. Nu flytter jeg lige min nips, for det har man jo lidt stående af. Så er der ben på, men det praktiske er også, at de bagerste ben, der er der faktisk hjul på. Så har du puttet rigtig mange ting i, så er det altså bare tilte lidt. Så kan man altså bare gå med det, hvis man skal have det flyttet et andet sted hen. Det synes jeg er en smart ting. Her ved siden af står der også en praktisk ting, og det er et skab. Og normale campingskabe er kendt ved, at det er lavet af stof. Og stof, det kan altså godt sætte sig mug på, men det gør der ikke på det her, for det er faktisk lavet af plastik, og 100% plastik, så det sker ikke. Det er lige tør at tage af med en fugtig klud. Det har nogle gode låger her, som er nemme at åbne. Og der er hylder inde i. Jeg vil lige vise lågerne. Jeg lukker lige igen, for det er en praktisk ting, jeg vil vise, fordi der er faktisk mulighed for at låse lågen her, og det er jo smart, hvis man har et barn, der godt kan lide at gå i skabe for eksempel. Så kan man altså lige sætte en pal eller en lås ind her, så kan de altså ikke komme ind i skabet og få fat i de ting. Men der er andre ting ind i skabet her, jeg skal se. Nu åbner jeg lige igen. Der er hylder, som I kan se her, og de kan justeres, og de kan sættes præcis, hvor du selv har lyst til at sætte dem. Du kan vælge 2 hylder i den ene side, eller en i hver, som vi har gjort her. Når man ikke har hylderne i, så er det de her små plastikdimser, der følger med. Det kan man altså sætte ind i de huller her. Så de bliver dækket. Så der kommer altså ikke ting og sager, snavs, fugt og ting og sager ind i lågerne eller i stallet på skabet her. Det synes jeg er en praktisk ting. Men nu vil jeg lige fortælle en anden smart ting. Det er jo faktisk, at det skab her, det passer ind i det her skab. Ja, det lyder lidt mærkeligt. Men hvis du piller benene af og hjulene af, så kan du bruge det her inde her i den ene sektion. Og så kan du have 2 hylder i den her sektion. Og så har du faktisk skuffedej i den side, og så har du hylder i den anden side. Som I kan se, så har vi nogle rimelig tunge ting stående inde i skabet her. Vi har mange liter vand og diverse ting stående. Og skabet her, det er faktisk stærkt nok til at kunne bære. Nu har vi kaffemaskiner og diverse ting stående her. Men det er så stærkt nok til at bære et fjernsyn, for eksempel, hvis man har det stående i forteltet. Og man kan jo sætte flere i forlængelse af hinanden. Så har man jo en superfin skænk med masser af opbevaringsplads. Og nu skal jeg prøve en ting. Jeg er ikke sikker på, at jeg tør. Jeg prøver det lige. Jo, jo. Og med mine kilo, som jeg ikke lige vil offentligt fortælle, hvad er, så kan jeg faktisk sidde her, og det er stadigvæk ret stabilt, hvis du ser, at jeg sidder og rokker frem og tilbage. Så tro mig, jeg er ret sikker på, at det kan klare din 45 fladskærm. Så vil jeg faktisk påstå, at det her er stærkt. Jeg kan sidde på det. Det må være et kvalitetstegn i sig selv.